Hej og velkommen til den søde tand, hvor vi i dag skal lave træstammer. Vi skal bruge noget kage, gerne noget tørkagerester, så skal vi bruge smeltet chokolade, kakao, romessens, marcipan, noget syltetøj og noget smør. Jeg starter med at smuldre min kage, og det kan du enten gøre i en skål med hænderne, eller du kan bruge en rørmaskine. Bare sørg for at få det fordelt i nogle små stykker. Så skal vi have tilsat de andre ingredienser, så det er den smeltede chokolade og vores kakao og så den her revet eller brudte marcipan, og det sørger jeg bare lige for at røre godt rundt. Når det er fordelt, kan du tilsætte smør og syltetøj, og så skal massen gerne blive samlet næste gang du rører den rundt. Og hvis du gør det i hænderne eller med hænderne i en skål, så kan du bare sådan prøve at mase den godt sammen og ilte den, så at varmen også hjælper til med, at massen bliver samlet. Der skal faktisk en hel bøtte romessens i sådan en her portion, for at få den der gode smag af rom. Man kan også godt bruge almindelig rom, altså som ikke er essens, men bare helt almindelig alkoholrom. Men der får man jo så også alkoholsmagen med, og hvis man er til det, så er det bare så fint. Jeg foretrækker den her smag af rom uden den her alkoholsmag også. Og så gør det det også lidt mere børnevenligt. Så tager jeg lige massen ud på bordet og ælder den godt sammen. Og igen er det det her med, at varmen fra mine hænder hjælper massen med at samle sig. Hvis den ikke samler sig helt, kan man tilsætte lidt ekstra marmelade eller lidt mælk. Du kan teste, hvornår den sådan er klar til at blive rullet ud. Og I kan se her, at min har lige brug for lidt ekstra marmelade, fordi jeg synes ikke, at de der pølser, jeg ruller ud, lige samlede sig på den måde, jeg ønskede. Så er det bare med at ælde lidt ekstra våde ingredienser i, indtil at den har den rigtige konsistens. Og det er selvfølgelig de kager, man har i udgangspunktet, der også er lidt definerende for, hvordan massen ender med at være, når man har fulgt opskriften her. Så deler jeg bare lige min masse i tre stykker. Du kan dele den i 3-4 stykker. Så skal der bare rulles pølser ud i en passende tykkelse, alt efter hvor store man vil have sine træstammer. Her er det et rigtig godt tip at bruge håndfladerne til at rulle, i stedet for fingrene. Jeg maser dem gerne lige sammen med fingrene, men så bruger jeg altså håndfladerne til at rulle, sådan så at jeg ikke får en masse fingermærker i mine kagepølser. Her har jeg taget fat i noget overtræksmarcipan, og det er altså ren rå marcipan, flormelis og glukosesirup, og så her har jeg også lidt hvid pulverfarve, som jeg bare har æltet sammen. Jeg skal nok skrive opskriften inde i opskriften på træstammer, som bliver linket under videoen her. Men jeg havde egentlig bare en rest liggende, som jeg kunne bruge. Og det er det, der er så fint med træstammer, at man kan få brugt lidt af sine rester, hvis man har lidt marcipan og lidt kage osv. liggende. Så er det ofte, at man lige kan få tømt lidt ud. Og jeg ruller så den her marcipan ud i noget maizena. Den skal bare rulles ganske tyndt ud, for man vil ikke have sådan et kæmpe lag uden på sine træstammer. Og så er det lige med at få fugtet overfladen af marcipanen lidt med en lille smule vand, inden man så ruller den rundt om pølsen her. Og det er altså nemmest at arbejde med de her kagepølser, hvis de lige har fået lov at være på køl i en halv times tid. Så sørger jeg for at få lukket samlingen godt til, sådan så at det bliver så usynligt som overhovedet muligt, at den har en samling. Igen tager jeg lige at fugte overfladen med lidt vand, så at marcipanen klæber til den her pølse. Når de her pølser så har været på køl, så skal de altså skæres til, og jeg vælger at lave 18 styks ud af den her mængde. Men du kan altså lave dine pølser endnu tyndere og så lave flere træstammer, eller du kan lave dem større endnu, det tror jeg dog ikke jeg vil anbefale, så bliver det nogle meget store træstammer.
Men jeg vil mene, at den størrelse her er så nogenlunde standardstørrelse, som man også møder i bageren. Her har jeg så noget fint hakket chokolade, noget groft hakket chokolade og noget kakaosmør. Og der tager jeg den groft hakket chokolade og kakaosmør i mikroovnen, giver det 30 sekunder ad gangen og rører godt rundt ind imellem hvert varmeskud, sådan så at jeg får massen smeltet. Og når den er fint smeltet, så kan vi hælde det lige så forsigtigt over i den fint hakket chokolade. Og det er så en lyntemperering her. Eller det vil sige, den går egentlig ikke så meget hurtigere, end hvad det ellers plejer at gøre. Men det er jo bare en lille mængde, jeg laver, fordi vi skal ikke bruge så vanvittigt meget chokolade til træstammerne. Sørg for bare at hælde lidt chokolade i, og så rør det rigtig godt rundt. Så gerne stå et minut og røre rundt, og se hvor meget der kan smelte af den her fint hakket chokolade. Og så tilsæt lidt mere. Og så kan du tage noget af den her semismeltet chokolade tilbage i den varme skål og smelte yderligere, hvis det bliver nødvendigt med ekstra smeltet chokolade. Når tempereringen altså er på plads, så kan I bare se her, at jeg begynder at dyppe alle de her små træstammer ned i chokoladen med den ene ende, og så sætter jeg den sådan, som I kan se bagerst i billedet, sådan så at den støtter på den ende, som ikke er dyppet. Og så skulle chokoladen på de første, der er blevet dyppet, altså gerne have sat sig, når du har været hele mængden igennem, så er du klar til simpelthen at dyppe den anden ende. Og det er en smart måde at gøre det på, i stedet for at dyppe begge ender på en gang, fordi så får man ofte chokolade ud over det hele. Her kan I se, at jeg får en fin, hvid, ren marcipan, og så får jeg chokolade kun i enderne, ligesom man ønsker det. Den her gang ligger jeg altså bare træstammerne ned, men du kan også godt prøve at se, om du kan balancere dem på den størknede chokolade. Det synes jeg nogle gange giver lidt mere bøvl end succes, så jeg lægger dem altså bare ned, og så får de så en lille fod i den ene ende. Det var simpelthen mit take på, hvordan man laver træstammer. For at få opskriften, så trykker I på linket under videoen. Tak fordi I så med.